Gott. Nee, von mir. Der auf Gott. Det er fedt, du vil det. Så må vi se, vi skal jo ramme 1000 visninger, 1000 abonnenter. Ja, der bipper den også. Men jeg tænker, i morgen ændrer vi navnet til den. Jeg har nemlig en idé. Det skal jeg fortælle dig i morgen. Jeg ved godt, jeg elsker dig. Mm. Ønsker du 400 og... du ved godt, du har mine settings lige nu. Hvad? Den skal så opdateres. Den der nede i bunden, den passer ikke med 421. Men det ser grundende godt ud. Men du er nok også nødt til at sætte noget musik på, tænker jeg. Ved du hvem det er? Ja. Yeah. Har du ikke et bud på, hvad jeg kunne finde på at kalde den? Nej. Det er ikke noget med serverne. Nej. Tænke, Magnus. Dygtig. Det er så godt. Det er kun noget for sjov. Jeg håber ikke, den bliver copywriter på det her, så skal jeg. Det er mine settings, jeg tror også, de kom. Vil du ikke sige noget? Tror det om mig. Ja, jeg var lige i gang nu. Nå, skal jeg bruge bare lige præcis 10 meter. Nå. Der går noget lort i det her. Har jeg mistet follow på min tøskanal? Jeg er live, og så siden jeg har 421 nede i bunden med den. Rum mig, så den flytter jeg bare væk. Det kan ikke passe, jeg har 421. 421. Og jeg har bare låst det. Ja.
Jeg skal også have et headset på et eller andet tidspunkt. End det her lorte. Hvad siger du? Den er god fandme ikke 10 meter. Så jeg ikke 8,5. Chatten kan I høre mig. Velkommen til dem, der sidder så meget. Håber, I har haft en god aften. Ja. Hvorfor? Hvad så? Det kan da godt være, fordi du... Der er nogen, der bare kommer ind og smugkigger. Hvad? Men når du kører pres og baller, så kan du bare lave en video af et eller andet. Fordi... Så hvis vi spiller Rocket League i morgen, så kan vi jo bare lave en video af det, og så sidde og spille en halv time. 20 minutter eller en halv time. Ved jeg, hvad jeg håber, det kunne da være fint, hvis vi nu kører på 50 views på dem på YouTube-kanalen. Så er der bare nogle abonnenter, der skal i huset. Efter I tager noget driller, mand. Jeg har lagt se, hvor mange... Man kan så se... Jeg kan se, du har 0. Du kan se, mange der sidder og ser med mig. 2. Ja. Og jeg kan ikke få lyden til, at du, det pisser mig lidt der. Altså, bare gå på din egen kanal, og så fix det i morgen. Jeg tror ikke, det du, vi kører på, jeg kører live på den her, og det. Men det... Jeg har fået det til, at du der. Ja, hallo, hallo. Jo, nu dur det med min også. Nå. Nu kan de også høre mig. Hvad fik du en serie igen? Og tak, velkommen til dig, der ser med. I morgen eller tirsdag, der kommer en Vokalit video. Vi laver den i morgen. Jeg ved ikke lige, om den kommer ud tirsdag, eller om jeg lægger den op i morgen. Det er lige, når jeg får til. Det hedder Vi. Vi. Og til dem, der sidder og ser med, og dem, der kommer til at se videoen. Vi er to, der kommer til at dele som kanalen fra nu af. Og der kommer nyt navn til kanalen her fra i morgen. Ja. Hvad skulle jeg til at sige? I morgen. Til dem, der sidder og ser med på Twitch, husk at gå ind og følge vores YouTube-kanal. I morgen eftermiddag aften, der sætter vi os til at lave en Vokalit video. Men ellers så kommer
Enten kommer der en... Den kommer op i morgen klokken... 9. 9 i morgen aften. Kommer videoen ud. Fremover, der ved jeg... Der er... Hvorfor kommer der gammel musik ved mig? Du ved ikke. Jeg ved fra den her... Når jeg starter i... Når jeg starter i 8. klasse til sommer. Efter sommerferien. Der kommer der en video en gang om dagen. Der kommer en video en gang om dagen, og det vil jeg også prøve med indtil. Men jeg starter på en uge, en dags praktik hver uge i 2 år. Vi starter med 1 år, hvis det, og så ser vi det op på 2. Og hvis det er den landmand, jeg tror det bliver, så får jeg lov til at lave nogle videoer. Så får jeg gået på, og så kommer I med ud. Men ellers så prøver vi, at der kommer livestream ud hver dag, eller en video ud hver dag. En af delene. Der kommer livestream en gang om ugen. Det kan vi godt opholde. Det kan vi godt opfylde. Video, det er forskelligt, fordi jeg sætter mig til fremover. Undtager den, der kommer i morgen. Resten sætter jeg mig til at sidde og redigere. Hvad? Kan du redigere videoer? Ja. Hvorfor har jeg tænkt det nu før? Det er bare sådan. Amen! Jeg har jo sagt, som kunne sidde og optage, men der kunne du komme til at redigere til den anden YouTube-kanal også. Ja. Jeg hader at redigere. Min pappa, hans bror, han er IT-nørd, så han får de der programmer gratis. Det var godt. Så skal jeg nok fodre dig med nogle opgaver. Går din lyd i det jeg siger, går det også igennem din Twitch? Ja. Det skal jeg. Jeg kører så bare rundt, fordi jeg keder mig. Jeg ved, det handler lidt langsomt, kan jeg se. Men jeg ved ikke, om man skulle over og køre med Plus Talk. Så når den ene sidder live der, og den anden sidder live på den anden, så går det ikke ind over hinanden. Det vælger du. Jeg aner ikke, hvordan man slår til det. Jeg aner ikke. Altså, hvis man er Twitch, nej, på Discord. Det ved jeg også. Jeg havde bare at køre med det. Jamen det gør jeg satan også, men... Det finder vi lige ud til i morgen. Det må jeg simpelthen. Der er du så også hjemme med mig? Nej, det er det ikke. Er der også hjemme med mig? Nej. Jo. Jeg har en fan åben. Med den. Hvor meget er du i? Nå. Kigge op i hjørnet. Ja, men det er fordi, jeg står med på dem. Og kun... Ej, jeg venter lige. Du kan godt komme med ned i farten. Du skal øve dig. Det ser mere realistisk ud. Kan du godt, du kan lade ramme. Åh, så har jeg slået sig i tid. En time, hvad er klokken? Er den ikke 9? Der er en 10. Nå, må du sidde til klokken 10? 19 minutter i 10 er en... Ja, 19 minutter i 9 er en time. Tror jeg godt, det er nu. Jeg kører til mig. Ja, så dør jeg da godt, om det kysser mig. Nej, jeg stiller bare vognen, så begynder jeg at presse. Ja, yeah, det sagde vi jo, inden vi begyndte på det her. Skal det være Morten Kokballer? Nej. Det skal være... Skal være Tals. Skal vi tage en krone? Ja, det kan du godt. Og så tager jeg isolagetank på os. Ej, det gør jeg ikke. Nå. Den beholder vi fra. Huh.
Goddag, goddag, Tobias. Velkommen til. Og husk, vi ser folk til serveren, hvis der... Er du glad for de tre søer? Ja. Er du glad for YouTube? Hvad? Er du gået af på YouTube? Nej. Bare det bliver en halv time, tre kvarter lange, det er det. Bare en halv time, det er da rigeligt. Går det endnu noget video, men... Hvad laver du, Maja Tasker? Du skulle lige på skovtur.
Det kan vi godt, Tobias. Hvor er du henne på Discord? Og jeg er tilbage. Ja. Det kan vel nok godt, Tobias. Hvad så? Hvad så er det? Der er en, der er Tobias, det vil snakke. Nå, Tobias, vi kender, eller hvad? Det tror jeg lige, jeg sidder og tænker over tallene. Tobias, er det dig, vi plejer at sidde og spille med? Hvad gør du nu, Jotte? Hvad mener du? Hvad skal du tage lidt? Jeg kører videre. Skal jeg komme med hovedet med skærbrød, eller hvad? Nej, jeg tager det på. Nu må jeg se, at jeg kan bøvle med den. Altså, til så kommer jeg og tager det. Men du skal jo nok have tømt vognen med den for længe. Ja, det kan jeg jo gøre nu. Jeg parkerer lidt af den, så tager man den. Det der, jeg tror, det er ikke en hobby. Det der skal gå, det må godt komme lidt tilbage. Og mig der synes det skal gå, det. Så finder jeg ud af det, hvor jeg så ud af dig. Skal jeg tage det? Hvad? Skal jeg tage det? Nej, jeg skal jo prøve. Fordi det skal ikke rigtigt. Jeg ved, hvor siloen er til de her ting. De er lige hjemme der, vi kørte forbi med den anden majtasker. Det var dem, vi græd rundt om, Magnus. Nå, der, ja. Der er den. Åh, lygtefælde. Jeg glemmer at sætte slangerne på. Nej. Altså nu er det sådan en periode, du ikke kan læse af i hullerne? Ja. Så vil jeg ikke lade mig læse af. Vi kan heller ikke have det. Kan vi ikke? Vi ejer ikke nogen siloer. Prøv at finde ud af på kortet, hvorfor vi ikke kan. Det er fordi, vi ejer det ikke.
Det ved jeg det ikke. Der er en silo helt dernede. Men det er en grise farm. Ja. Og får og heste. Men hvis det er dernede du kender, så skal vi jo bare købe dig areal dernede. Jeg køber dig. Det har med til meget gønne, fuck. Nå. Ja, jeg vil også lige køre den, det er, fordi så har vi det hele stykket dernede. Hvad? No. Fordi så har vi fået mark 114 med. Så fordi så den måden så? Ja. Fordi så tænker jeg, så tager jeg den i morgen. Mens du er i skole. Eller på arbejde hedder det. Hvis det er fint med dig. Det ser vi på. Men så prøv at køre hen til den her restaurant, så vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan løse af. Det er tørret. Der må være et sted mere, hvor du kan løse af. Løsker jeg mig lige selv an. Yep, du gjorde. Kan du ikke trykke, så de går op på den? Prøv nu. Hvis du nu lægger mærke til noget, ja. Så de har lavet en fejl. Hvad så? Tak for follow-up. Hvad så? Laurits underscore Gustafsson går, tror jeg, prøver der ned. Tak for dit follow-up. Gå hvor ned? Skal jeg bare prøve at køre der ned til Grisegården, eller hvad? Ja. Ja, godt. Tusind tak for dit follow-up. Så har du tænkt dig at streame helt indtil vi går og slukker, eller hvad gør du? Prøver jeg ikke. Hvad? Prøver jeg ikke. Det var, at vi skulle snakke om det der. Ved du hvad, Magnus? Ja? Mig tager sådan, at jeg har købt den lige rette størrelse. Hold op. Og jeg slukker streamen her halv. Som jamen, ejer vi den ikke? Nå, Magnus, kom tilbage. Nå, hvad så? Ja, jeg har fundet fejlen. Det er fordi Mark Ullerød og der, så er medskyld. Hvad fanden laver jeg? Mark 58, hvad? Ej, undskyld. Det er... Prøv at komme tilbage. Der. Skal der kunne lade sig gøre. Vi får lige betjent 2 marker, men ellers så skal du gå ud. Nu duer det! Ja. Hvad er der så på de 2 marker, vi købte? Der er... Jeg ved faktisk ikke. 90, der er højst en time gross på, tænker jeg. Og der ikke er klar, og... 98, hvad er der på den? Der er også gross, så jeg fik købt 2 gross marker. Plus jeg købte noget tidligere nede ved Grisegården.
Ja, nu skal jeg lige kontra mig. Hvad skal jeg? Jeg skal lige kontra. Tak for din hjælp. Har du fået en donat? Nej, altså, for hjælpen. Ja, hold over. Ja. Det skal du glæde dig til meget, Anders. Hvad for noget? Jeg ved ikke, bare det vil stadigvæk ikke. Prøv at bud. Og nu prøver jeg bare at kende til den der, som du sagde. Nej. Jo. Det skal vi jo få lige ved. Kør ned og salg der. Det er hvide. Det håber jeg kraftedeme ikke er hvide. Hvad? Det vi har høstet. Er det ikke hvide? Jo det er. Næ. Det er 8. Tak. Ja, men skal vi ikke vente for 8 priserne? De stiger lige nu, mand. Er jeg afsted med dig? Tegnmillion. Hvor fanden ligger den? Der. Det bygges. Der. Nej. Der. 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 Nej. Der. Ej, jeg mener der. Nej, jeg mener der. Ej, jeg mener. Er det der hvad? Sådan der. Nej. Sådan der. Nej. Sådan der. Juden on Twitch, tak for follow. Jeg ved ikke om det var dig der fik den. Hvad var det? Du tænker meget med røv. Hvad for gør jeg det? Og den anden gang, tak. Ej, og det er når du får follow, det går ind over min. Og så skal du stoppe. Tak for follow. Nå, det er kun lyden, der går ind over. Nå. No. Og så chatten. Det han lige skrev, det kommer også. Men ellers så er det eneste. Hvad mener du med det? Nummer 3, og så lige efter. 6, nummer 3, og så lige efter. Det der, det kan jeg lige pris en timer. Magnus, giver du en timer begge to? Nej, bare ham der... Ja, det gør jeg med det samme. Du giver mig lige 30 sekunder. Bare ham den nederst. Giv ham en timer. Hvad skal han have en timer på? Jamen... Jeg kan ikke huske timerne i hovedet. Er det ham der Laurits? Ja. Hold lige på lige øjeblik. Hvis jeg kender mig ret, så ved jeg hvem det er, så bliver det lige en anden handling. Er det Pøm? Hold lige øjeblik. Jeg skal lige på Discord, så kan jeg få svar på. Ej, bare giv ham en timer, giv ham en timer. Hvad hedder han? Han hedder... Hvorfor har jeg ingen musiksmag? Det er bare YouTube, der vælger for mig. Men er det fordi, I gerne vil høre noget bas i den, så skal I få det. Nu er jeg dum i hovedet, nu kan jeg ikke huske, hvordan der han giver timer. Kan jeg give ham? Nej, jeg skal lære det. Der! Jeg har fundet det. 10 sekunder, 1 minut, 10 minutter, 30. Så giv ham 1 minut. Så Laurits har fået timeout, og så sletter jeg lige hans besked også. Det gør han automatisk.
Men hvis I sidder og ser med, at I gerne vil have andet musik, så er jo endelig skrive, hvad I vil høre. Eller så join Discord, så laver jeg et rum, hvor I kan tilbyde sange til, når jeg sidder live. Inden man går ind og skriver sådan noget her i chatten. Det duer jo ikke. Jeg slukker YouTube for i dag. Vi ses igen i morgen til en video. Husk at gå ind og følge med på Twitch, og så ses vi i morgen til en video.